Hej og velkommen til vores minikursus. I dag vil vi vise, hvordan man skal sidde med iPad og computer. Ja, og hvordan man sidder rigtigt og forkert, og hvilke konsekvenser det kan have. Vi starter med den forkerte måde, den måde man ikke skal sidde. Lige nu skal jeg høre Tobias, der sidder med nakken på ind over sin telefon. Og så en tryk, den er helt krumbord. Og nu han bruger sin tommelfinger i stedet for sin pegefinger. Hvis man bruger pegefinger, så gør man det rigtigt. Hvis man tager ikke tommelfingeren, så skal jeg risikere at komme til en fysisk. Og nu vil han vise jer den rigtige stilling. Lige nu sidder han helt forkert, fordi han har bøjet ryg og under nakken. Han skal sidde sådan her, så du har lige ryg. Og så må han gerne sidde sådan der. Og må gerne holde den med den ene hånd, og så taste ind på den med pegefingrene. Han skal også skifte stilling hver 20 minutter, for at det skal være godt for ryggen.